Albanien er et rigtig spændende land. Det er det af flere årsager. Det var de sidste lande i Europa, som nåede kommunismens ende i 1991. Lige nu er der ekstremt meget udvikling, meget byggeri. Det er et land på rigt historie og et land med rigtig godt vejr. Strandene er ekstremt flotte, og du kan få lov til at slappe rigtig godt af. Kasper Gård rejser til Albanien, og der er rigtig mange variationer i vores program. Vi skal ud og besøge forskellige byer, hvor vi får nogle gode historier fra forskellige guides. Vi skal nyde den flotte natur, også ved kysten, og have god mad. Programmet, det kan du se nærmere på, og du er velkommen til at tage kontakt til os, hvis du har spørgsmål.